Nu kommer den film, de har hørt så meget om. Ferie, ferie, ferie. Slap nu af, du kan brille, syng en glad melodi. Og solen nærje, den vil skinne til ferien er forbi. Der er en masse meget dygtige skuespillere med den film. Og så er der jo... seks vilde unger fra København. Andre folks børn. Bare for at komme i avisen. Ja, jeg har læst om det i avisen. Landmændene, de tager nogle feriebørn, og så er de gratis arbejdskraft hele sommeren. Det er Henry. Han er slet ikke så slem, som man tror i begyndelsen. Det er nemlig nogle vældig søde og skægge børn alle sammen. Både Kirsten, Lars, Hanne, tvillingerne, Jimmy. Og musen Hannibal. Og vi har det mægtigt dejligt. Særligt når Inge Godnat Årsted synger. Ulen i træets krone. Carol Smith spiller en meget stor rolle i andre folks børn, og han er helt vidunderlig. Annie Birgit er noget af det mest vidunderlige, man kan tænke sig. Desværre er hun forelsket i Preben Kaas i andre folks børn. Han kan ikke rigtig få det sagt. Han kan aldrig få noget sagt. Tror de ikke, at de kunne sige til ham, at han skal lade være med at være sådan? Ej, det var da bedre, hvis de selv fik ham frem af busken. De tror alle sammen, at jeg er så generet. Det er bare i andre folks børn. Jeg er ikke spor generet i virkeligheden. Ellen Malberg stjæler billedet frem af flere gange i andre folks børn. Sjældent har man set en så ægte præstation på film. Sikke noget vrøvl. Jeg stjæler ikke spor fra Hans Christensen. Det er han alt for dygtig til. Apropos dygtig. Også den fantastisk morsomme Ole Monty er med i andre folks børn. Hans udtryksfulde ansigt minder mest af alt om... stillestående vand, som er varmt på overfladen og meget koldt forneden. Det er vist noget, man helst skal holde fingrene fra. Jeg kan ikke lade være med at svinge. Giv jeg bare et tequila i ty. Lad os have et refren. Jeg vil helst have Chopin svæve rundt i søen i dy. Vi vil danse og synge og spille. Vi vil gøre de ting, vi kan lide. Hvem kan sidde musse stille, når man hører noget med rytme. Vi vil danse og synge og spille. Jamen kun til klokken 10. Det er vel nok en skam, det ikke er andre folks børn, de skal se nu. Men de kan godt begynde at glæde dem. Det varer ikke ret længe. Så skal de have hen igen og se.